Okay. Tag 3. 2. In Deutschland. Vi skal ned og købe ind for Carola. Vi skal have avocado og ingefær, kartofler og appelsinen. Vi skal gå til links og left. Ja, og så kommer der et kryds, og så skal vi forbi en fodboldbane eller en eller anden sportsplads. Og så kommer der også nogle container på et tidspunkt, tror jeg. Yndlingsafdeling. Okay, Emilie. Vi har fundet supermarkedet. Vi har dem, der er supermarkedgefundet. Mm. Men det var det falske sted, for vi skulle vist nok have været i sådan en lille en med en lille dame. Men det her er altså et stort supermarked med en masse wurst. Ja. Og lige nu der er vi i det bedste af det. Kuchen. Kuchen. Mille kan godt lide kuchen. Vi vil lige vise, hvor mange gange vi har gået forkert på vores lille tur, fordi nu har vi været op og handle ind. Først så kom vi derfra, så gik vi derop, sådan okay. Men så tænkte vi nej. Nej, vi går sgu den anden vej. Så vi gik helt ned i bunden. Så gik vi derned ad den der gade. Ja, så gik vi ned ad gaden. Hvor er vi låst? Så spurgte vi en tysk mand. Ejler spurgte, og så sagde han, jeg bitte. Og så kunne vi finde vejen. Ja, og nu har vi købt ind. Og nu er vi på vej hjem, og så håber vi ikke, at de alle sammen er døde, inden vi er nede tilbage. Hun startede. Det var pro. Sæt sådan nogle itsen. Sæt den i essen. Diese Leckerei. Leckerei, Süßigkeiten. Und ich kaufte Luftestuhle. Zartweiße Luftschokolade. Det var ret god. Ja, det var fandme god. Og en ny Rittersport med cookie og cream. Nej, dobbeltkiks med 46% kakaocremefylde. Hold kæft, det er bro. Og det kostede ikke engang 1 euro. Det var det, vi har købt. Har vi virkelig ikke købt mere? Åh gud, jeg troede, vi købte sådan en hel butikken. Men det er også kun første dag. Ja, det er rigtigt. Es ist Mittag. Mittag. It's actually Nachmittag. Ja. Wir haben Machen nicht. machen keine. Vi har ikke lavet en skid endnu. Det er virkelig synd for os. Det er anden dag i Tyskland. Og indtil videre har vi været oppe i Rewe. Vi har været i Rewe og købt og kaufe. Ja. Og vi har allerede spist det hele. Og det skulle holde hele ugen. Ja. Men vi har seriøst ikke noget at lave. Fuck os. Hold kæft, du ser vissen ud. Gewissen. Jeg er hjem. Jeg er hjem. Nu. Jeg er hjem. Jeg er hjem. Vi har været i Buxtehude, som vi lige kan se på kortet. Bare for info, det her kort, det har vi købt i Buxtehude. Og som sagt er vi lidt trætte af, at vi ikke Har været i Hamburg. har været i Hamburg endnu. Men det skal vi altså i morgen. Det siger vi til sig. Så vi er ved at planlægge vores flugtplan. Så vi tænkte os at tage toget zum til Hamburg. Nej, det er ikke. Det er Hamburg. Det er heroppe et eller andet sted. Ayla, can you tell me what it's called when you eat something brown? Chokolade! Hvorfor siger man sådan? Fordi det staves med S. Hold nu kæft, Ayla, du bliver fed. Jeg har en filen bukke lånt. Og de handler næsten alle sammen om Asterix og Obelix. Den vil Carola rigtig gerne have, at vi læser. Ja, så jeg tror, at vores tur her i Tyskland, det kommer til at gå ud på at læse de her bøger. Tror du ikke også, Ayla? Jo. Fodboldsliv. Vi bliver fucking syge i hovedet af fucking læse. Og vi overvejede faktisk lige et øjeblik at gå ud og sige, Kan vi have mere bog? Vi er sind fertig. For at læse de andre.
for meget liv, Mille. Vi læste Tod. Vi læste Tod og Flausen.